stadigvæk har der fremragende lavet ind til Stine Larsen. Og så der Nadim. Første reelle danske afslutning mod Amit Kohn. Nu kommer noget højere ind der, men der er masser af plads, og der er masser af folk til at hætte. Se, der er mange om budet derinde, men det bliver Bøje. Ja, hun får faktisk rimelig meget fart på det hovedstød, Simone Bøje. Det er Helene Sørensen, ja selvfølgelig. Glimrende indlæg, og der. Bava, hun holder den, ja. Og så er der folk i feltet, masser af den, og der. Også rigtig fin indlæg, og der. Ja, de går nærmest i vejen af hinanden derinde. Det er en af dem, der får ramt den. Svava. Fint af Svava. Og derinde er den, eller hvad? Nej! Gode ting for Svava efter den her åbning for Bøje. Og der, den skal altså bare ramme. Nicoline Sørensen. Og så kommer den anden omgang til Stine Larsen. Har der. Den er ikke clearet endnu. Og der, Stine Larsen. Nej. Ja, hun er helt fri. Hun ligger der, og så er det altså en stor mulighed til Nadim. Ja. Og så er den der vel endelig. Nej. Har der. Der. Jo. Det er et kludemål, der skal sætte danskerne i gang. Men der gik kun 2,5 minut i anden halvleg. Så er Danmark endelig foran med 1-0. Ja, de her situationer har de altså egentlig haft rigtig mange af i første halvleg, hvor de har formøblet mulighederne. Også en god redning igen fra Kåen. Vi tror egentlig, det går ind i mål, men så gør den det så til sidst. Og de tæller altså også de her. Ja, scorer vel nærmest med knæet. Nervositet er det i hvert fald ikke her. Nadim får den for Harder. Stor redning igen af Kåen. Hun har altså overtaget på Nadim. Harder. Ja, selvfølgelig det. Og så har vi et klassemål af Pernille Harder. Det første, hun scorede, det var et af de mere kludrede. Det her, det er klokkeren. Hvor er det godt sparket ind. Den her afslutning, altså, wow. Det er ikke rigtig mange andre spillere, der kan. Det er altså kåret som niveau. Europas bedste fodboldspiller i den seneste sæson for nylig. Vandt titlen for anden gang. Gode muligheder for danskerne fra Signe Brun, og så Nadim. Nu skal den da være der, Nadim, og det er den ikke! Nu får de ikke større. Nej, det gør de, det gør de ikke. Det gør de ikke. Så kom Danmark på 3-0. Snærle. Ja, var det med et stærkt hjørnespark, og så lignede det altså et israelsk selvmål. Prøv at se her. Og så med armen. Ja, hun lukker nærmest øjnene og aner ikke, hvor bolden er til sidst. Selvmål. Denne gang kommer den noget højere. Men det bliver mål igen! Så er det Junge. Ikke så meget pjat der, Sofie Junge. Som ikke just er nogen målmaskine, men hun scorer faktisk for anden landskamp i træk. Scorede også på Malta. Goalgetter. Her i hvert fald ikke noget i vejen med hendes tilløb. Og det der, det er bare et klokkerent hovedstød. Ja, jeg synes egentlig også, det er et fint indlæg fra Snærle.